Altså, det har været meget specielt at arbejde med den karakter, der hedder Martinsen, fordi at han er en virkelig person derude. Han har ikke samme navn i stykket som i virkeligheden. Men fordi der sker nogle hændelser med ham, som jeg ikke vil afsløre, det betyder, at alle dem, der kender historien om Musa Kajla, de ved i hvert fald, hvem jeg er og hvem jeg spiller. Det synes jeg, det pålægger et vist ansvar på mig, at jeg prøver at portrættere ham her karakteren meget ærligt. Prøver egentlig at portrættere et helt almindeligt menneske i krig. Men mit held har været, at jeg personligt og privat har en fortid i forsvaret, og stadigvæk i forsvaret rigtig tit. Og det gør, at jeg har selv prøvet at være gruppefører. Jeg ved, hvordan det fungerer, og hvad omgangstonen er osv. Salam alaikum! You see, if you see Taliban, you call me. You take the phone, you call me. I come and help you. I come from... Hvad siger han? Jeg ved ikke, han sidder bare og smiler. Det er jo total realisme bragt ind på scenen. Det er jo rigtig våben, rigtig uniformer og det hele. Og jeg føler mig egentlig som fisk i vandet i det her univers, fordi jeg netop er soldat i min fritid. Jeg synes, det var enormt fedt at blande de her to ting. I stykket, hvis man skulle sætte sig ind i Shakespeare-stykke, og skal prøve at sætte sig tilbage i den tid, hvordan de levede, og hvad de gør, og hvordan de agerer og sådan noget, så er det jo et kæmpe research-arbejde, man skal i gang med. Men fordi vi er i nutiden, fordi man kender til det, fordi man har, ja, har det ind under huden, så har det været som at lande i fiskedammen. Det har været fedt.